Altså, hvor super godt, du har så mange penge, så ved jeg, at du kan PL5. Det gør jeg altid. I fucking love this gun. Kom så, Jesper, så kan vi lige klotse det hele. Oh. Det er ikke pæt i det her, Jesper. Ah, jeg troede, de alle sammen var døde. Fuck my life, mand. Vi er langt bagud. Ja, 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 ja. Jeg har, kan ikke købe noget, men jeg fik ham alligevel. Okay, jeg døde op efter. Nu er det jul igen, og nu er det jul igen. Og den står 4-5. Det rimer. Oh god. Det var hurtigt, det gik for os, det her. Hvorfor er det meget, du vælger at skyde på, når vi står fucking 10 mennesker, mand? Jeg har 1 HP tilbage. Og jeg er blind. Hej. Wow, jeg fik ham! Haha, bitch! Jeg tror, de løber B igen. Nej, der er i hvert fald en og... to er væk. Haha, get wrecked! Terrorist. Nå, nogen der dropper mig en AV. Gå af. Hvis der er nogen, der har råd til en AV, så vil jeg gætte på, at de hacker. Nej. Så Tobias, han har lige indrømmet, at han er hacker. Åh, de står to hernede. Ah, fuck it. Jeg fik den ene. I got the one. Den gider jeg ikke af, den her. Den må du godt få, Tobias. Værsgo. Hvorfor er han smidt, du? Pumpen. Nå. Jeg blev så hissig, at jeg trykkede på min caps lock. Så ved man, hvad man mener business. Wow, jeg blev dræbt af en med en 6-18 score. Nu er jeg flov. When I'm drunk in the morning. Wow, Max, din fucking killstealer. Se, hvordan kan man ikke hænge sig selv, når man har en killscore, der hedder 26? Der burde regeringen gå ind og sige, ja, vi godkender dødsstraf. Fordi det der, det fandede med dårligt. 26? Altså, og Emil Anne Silver 2, han er bedre. Steam burde bare gå ind og slette hans spil og bare sige, nej, du skal ikke spille det her. Det gider vi ikke være med til. En bot, der er AFK, kan være bedre end ham. See who I'm calling, calling. Der er en, der er en, jeg spørger to. Jeg har fået dem begge to. Wow, der var så tre, okay. Jeg fik to af dem, så bare kom ind og rydde op, Max. Prøv at se, hvordan han sidder ham, nu lige skød Lars. Han chiller bare. Han er ikke engang død, han sidder bare chiller. Ja, nu står den 14-15. Nu dør vi sikkert på rad række. Lige undtagen no, Tobias. Og mig. Ha, fuck, vi er godt team, Tobias, mand. Hvem er der to? Vi tager bare en efter en. Er han væk? Nej. Så skal du heller ikke dø, Max. Hvor er han henne? Han er ved mig. Nej, han løber rundt. Jamen, han var ved mig for helvede. Men Max, slap lige lidt af, ikke også? 44-13. Rolig nu. Du må godt slukke dit warthack en gang imellem. Fordi, må det ikke være pinligt for dem at dø til nogle fucking silvers? Jeg skal vente et fucking døgn på at kunne spille, fordi jeg har vundet to kampe. Ja. Ej, hvor er det latterligt. Og du skal vinde 10 kampe for at få rank. Fuck, hvor er det dumt, mand. Tillykke med din nylige competitive sejr. Før du spiller flere competitive kampe, skal du vente på matchmaking, så serveren kalibrerer din færdighedsgruppe baseret på dine seneste resultater. Jeg sutter dig selv, mand. Hvis jeg nogensinde møder ham, der har lavet CSGO, så smækker jeg ham ind på skallen. Jeg skal vente 20 timer og 57 minutter, mand. Tillykke, du har vundet. Her, nu må du ikke spille mere. Som om jeg kan bruge en fucking UMP mod en AVP. Come on. Det kan du da sagt. Hold nu, din fede kæft. Gå ud og hæng dig selv på toilettet, mand. Ej, der sidder min mor lige. Ja, men så gå ud og hæng dig ved siden af hende, fordi så vil hun nok sidde og klap. Sorry, Jesper. Nu synes jeg, det er... Hold din kæft.